Velkommen til Interdan Leasing. Vi har udviklet Danmarks største søgemaskine med importbiler, hvor du får adgang til mere end 600.000 brugte luksusbiler, samlet på ét sted. Når du har fundet din drømmebil, får du en detaljeret oversigt over, hvad det koster dig at lease den. Du vil blive overrasket over, hvor attraktivt leasing faktisk er. Drømmebilen er ikke langt væk. Gå ind på interdanleasing.dk. Søg ved at vælge model og variant. Du kan også være mere specifik og vælge for eksempel alder og makspris, eller lave en avanceret søgning med ønsker som interiør, udstyr med videre. Se med det samme, hvor mange biler, der lever op til dine krav. Og klik videre til beskrivelse af bilens udstyr og billeder. Når du har fundet drømmebilen, klikker du på Beregn leasingtilbud. For at gøre dit tilbud så præcis som muligt, skal du matche den bil, du har valgt, med en tilsvarende i Danmark. Findes bilen ikke, kan du stadig lave en beregning. Nu får du et detaljeret tilbud direkte på din skærm og kan tilvælge serviceløsninger, som straks bliver tilføjet i prisen. Til sidst udfylder du formularen, så kontakter din personlige rådgiver dig. Hvis du ønsker det, hjemtager vi bilen fra Tyskland og leverer den direkte på din adresse, sammen med dine nye bilnøgler. Aldrig har vejen til drømmebilen været nemmere. Prøv selv.